Så er der serveret. Værsgo og sæt dig ned. Værsgo og sæt dig ned. Husk, jeg tror, det der, det er lige præcis, hvad jeg håber på, det ikke er. Ja, det er godt sagt. Det er godt sagt. Er vi enige om det? Jamen det her, Lasse, det, ja, for det første er jeg super, super glad for, at du har lyst til at smage på sådan en grønlandsk specialitet, som jo er narhval, og det er luffe. Og det, vi skal have, det er jo huden, og det er spæklaget. Ja, det er. Ja, det skal man. Hvad tænker du, når du ser sådan en fyr? Jeg tænker, jeg føler mig så midt hjemmefra. Ja, det er godt. På en eller anden måde, jeg føler mig helt affodret. Jeg har faktisk også lige taget et par grønlandske øl med, som jeg synes, vi skulle prøve at se, om vi kunne nappe op. Ja, så er det lige pludselig. Nu står den 1-1 til dig alligevel. Klar med den der. Ja, det bliver ikke med den her, kan så jeg se. Så får du den der. Det bliver med. Det sådan her i stedet for. Ah, man skal huske at samle sin kapsel op efter sig. Sådan og vi sidder jo her, kan man sige, i midnatssolen. Ja. Vi går aldrig hjem. Nej, vi går aldrig hjem. Altså, jeg er meget, meget spændt på det her, fordi jeg har aldrig smagt det før. Det er så smart, du lige laver det i konfektstørrelse, så man kan narre hjernen, det er ikke? Godt. Lasse, skal vi ikke prøve at smage på det, og held og lykke med det? Nu har jeg altså, jeg må lige spørge om det her, ikke? Ja. Jeg har en idé om, jeg kun har spist selve spæklaget. Skal vi have... Vi skal det hele med. Ja, det er narhval. Det er jo altså faktisk, kan man sige, valens hår, som så bliver til hud. Ja. Så det er hud. Held og lykke med det. Jamen, Det er lidt sødt. Er det ikke det? Er det et stykke sødt? Det er specielt yderste stykke. Det er meget, meget hårdt. Jeg tror så, jeg får tykket det igennem. Der skal virkelig nogen gynte noget det. Jamen, det kan man. Jeg tror simpelthen, jeg fik skåret for sort. Vil du, der er en lille smule kokos over det, er der ikke det? Det smager faktisk rigtig, rigtig godt. Men meget, meget, meget svært til. Det smager ikke særlig meget hav. Det havde jeg regnet med. Jeg regnede med, at der var mere hav. Jeg tror, det ville være nemmere at spise knoglen, hvis jeg skal være helt ærlig. Skål. Lasse, jeg har faktisk en lille anden ting til dig. Er rigtigt? Ja, jeg har en lille gave til dig, fordi at du har været en lille smule forkølet på den her tur. Det har jeg faktisk. Ja. Ja. Og så har jeg fundet det her, at der er en veninde, der har hjulpet mig med at finde det. Det her recept. Og det er faktisk sådan en grønlandsk rosmarin-timian-agtig. Men det, man bruger det til på Grønland... Det er, man stopper det op i næsen, så snottet ikke kommer ud. Er det sådan, det er, eller? Nej, Lasse, du laver te af det. Okay. Og så bliver det faktisk rigtig godt. Ja. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi du gad at tage med mig, så vi kunne blive en lille smule klogere på Grønland, og faktisk kan man sige indtage Grønland. Ved du hvad, jeg tager lidt forskud på teen med den her øl. Ser vi, om det ikke virker med det samme. Og ved du hvad, det har været en fornøjelse, Claus. Lasse Remmer, et levende bevis på, hvor hårdt det er at være hele Danmarks klasse. Ej. Skål, og tak for venligheden. Tak for hjælpen. Det var faktisk ikke så dumt.